i samarbejde med Tryg. Sød musik og cykelløb, så bliver det ikke meget større. I turstudiet i aften, ja, der kan du møde bandet her, der hedder Pranksters. Der har skrevet en hyldesang til Tour de France. Den hedder 3 uger i juli. Musik og alt om verdens største cykelløb i Tour de France-studiet om lidt her på TV2. Vi synger. 3 uger i juli under Tour de France. Og vi slås. Så siger jeg til ham, hvis du slår mig en gang til, så slår jeg fandme igen. Så det skal nok blive festligt, når det nu igen er tid til det sene turstudie. Tour de France-studiet i aften for fuld musik. Vi har besøg af det herlige band Pranksters, der har skrevet en hyldesang til Tour de France. Den hedder 3 uger i juli. Og sangen, ja, den skal vi høre for fuld udblæsning lidt senere i udsendelsen. I første omgang. 3 uger i juli, det er jo på mange måder symbolet for Tour de France, der jo triller ind på tv-skærmen år efter år. Men det er også titlen på en ny sang, der er lavet om det her fantastiske cykelløb. Og den er lavet af bandet Pranksters, som vi har besøg af i vores Tour de France-studie her i aften. Tim Christensen, hvorfor en hyldesang til Tour de France? Ja, det var måske lidt ved et tilfælde, at jeg kørte mine børn i børnehave, og så fik jeg det her omkvæd i hovedet. Jeg tænkte, det kunne være, at vi skulle lave en sang om det. Der mangler noget fest omkring Tour de France, måske i Danmark, ikke så meget i Frankrig, det kan vi jo se. Så tog jeg det med i øvelokalet til Mikkel og Lars, og vi kørte det igennem en gang, og tog det med i studiet og lavede en masse præproduktion på det hen over vinteren, januar, februar måned. Og kunne høre, at der var måske en god sang her, og så prøvede vi at få fat i alle de rytter, som har deltaget på sangen. Ja, vi skal jo have med, at normalt så vil der være rigtig mange rytter, når man hører sang, der er med på kor. Ja. Dem har vi selvfølgelig ikke i studiet i aften. Men man skal jo have en eller anden interesse for at få en idé til en cykelsang. Altså, hvor cykeltosset er I i bandet? Det er nok kun mig. Altså, jeg har kørt cykelløb en gang selv, og har også kørt med flere af de folk, der er med på sangen. Så jeg kender nogle af dem på forhånd, og har derved haft nogle forbindelser til at få fat i dem. For det er jo ikke ligesom med en fodboldsang, hvor du kan fange hele fodboldlandsholdet på en træningslejr. Det kunne vi jo ikke her. Altså, de her mennesker laver vidt forskellige ting i dag, og derfor var det meget svært at få det, hvad skal man sige, timet, så vi kunne få dem alle sammen i studiet. Altså, vi havde faktisk fat i flere rytter, der godt ville have med, men det var simpelthen ikke, altså, vi måtte nødt til at sætte os fast på en dato, og så måtte vi tage dem, der kunne den dag. En af dem, der er med på koret, det er jo vores ekspertkommentator Rolf Sørensen. Ja. Hvordan synger han? Jamen, jeg synes faktisk, de synger rigtig godt. Altså, nu så vi et klip tidligere, det var da de kom ind fuldstændig stivfrosne der i en majdag, og skulle prøve det første gang, og efter ikke så mange takes, så synes jeg, at det begyndte at ligne noget. Og Rolf var også sådan rimelig god. Han var frisk på også at lave en speak, som er på nummeret, som vi er meget stolte af, at han ville være med på. Og vi er også stolte af at besøge jer. Drenge, I må gerne fatte instrumenterne. Nu skal vi altså høre Pranksters og hyldesten til Tour de France. Her kommer 3 uger i juli. Værsgo. Byenærendes høje tinder giver mig altid gode minder. 3 uger i juli under Tour de France. Pyrenæernes høje tinder giver mig altid gode minder. 3 uger i juli under Tour de France. I den franske sommer sidder hele Danmark ved skærmen. De er klar med rosen og ris, han sender holdet afsted uden for kategori. Op på den store klinge, op i det høje gear, vi skal se den gule trøje drønne på de franske vej, til vi står i Paris. Bynærernes høje tinder giver mig altid gode minder. 3 uger i juli under Tour de France. Bynærernes høje tinder giver mig altid gode minder. 3 uger i juli under Tour de France. Spændte venter vi alle på de højeste bjerge. Adios i Alperne og favoritterne, der tager afsted. Og den store finale med champagne og gult.
ses igen til næste år på TV2 og Champs-Élysées. Byernæernes høje tinder giver mig altid gode minder. Tre uger i juli under Tour de France. Byernæernes høje tinder giver mig altid gode minder. Tre uger i juli under Tour de France. Tour de France. Byernæernes høje tinder giver mig altid gode minder. Tre uger i juli under Tour de France. Øjvind Aargaard. Giver mig altid gode minder. Tre uger i juli under Tour de France. Sådan vinder Pranksters for fuld udblæsning her i Tour de France-studiet med deres helt fantastiske hyldsang til Tour de France. Den her sang, ja, den er jo altså sunget blandt andet med hjælp fra mange store tidligere danske cykelrytter, som faktisk var så venlige at sætte en autograf på den her guitar. Og det er jo så, kan man godt sige, lidt af en meget, meget speciel ting, hvis man kunne gå hen og få fingrene i den. Nu står jeg med mine fingre på den, men jeg skal snart aflevere den igen. For den her guitar og den her cykel, som jeg har her, som faktisk var den cykel, der blev kørt simulator på herinde i Tour de France-studiet sidste år, både cyklen og guitaren bliver altså udlovet på sidste dagen i årets Tour de France via en sms-konkurrence, og overskuddet fra den konkurrence, ja, den går til Børnecancerfonden. Det er altså på sidste dagen i Tour de France, og det er, når vi når frem til den 25. juli. Pranksters, tusind tak for sangen. Tusind tak, fordi I kom.